Sofie Martinussen, velkommen. Tak. Ej, fuck. Sofie Martinussen. Martinussen. Ja, Martinussen. Ja, Ja, det var helt stille og roligt. Ja. velkommen til. Tak. Så er vi lige navnet på plads. Ja. Ej, jeg er så glad for, at du har lyst til at være med i dag. Tak, fordi jeg måtte. Selvfølgelig. Og til jer kære lyttere, så vil jeg selvfølgelig præsentere dig, Sofie, og ugens afsnit. Fordi vi kan vist godt stadigvæk kalde dig for Sofie fra Bachelorette. Ja. Fordi Sofie var med i seneste sæson af Bachelorette på TV2, og her der datede hun altså med sin medbachelorette Lisa 17 forskellige fyre i håbet om at finde kærligheden. Mm. Og det er jo i sig selv et ret vidunderligt eksperiment og et vidunderligt emne. Ja. Og endnu mere skønt er, at du faktisk fandt kærligheden i Daniel. Ja. Og du er stadigvæk sammen med ham i dag. Det er jeg nemlig. Og i det her afsnit, der kommer vi selvfølgelig både ind på det, men også, vi kommer både ind på det løse og det lette, men vi skal især snakke om nogle af de andre ting, der former os som mennesker. Fordi bag kærligheden og livet udadtil i Bachelorette, så er det ikke nogen hemmelighed, at du er diagnosticeret med ADD. Mm. Og at du selvfølgelig i en årrække ligesom har skulle finde dit fodfæste i de udfordringer, der følger med, men også i de styrker, der følger med. Ja. Dertil så skal vi snakke om spiseforstyrrelse, som har været en stor del af dit liv, og stadigvæk i nogen grad i hvert fald er det. Mm-hmm. Så der skal vi snakke om, hvordan du håndterer det nu, frem for hvordan du har gjort førhen. Sammenhæng mellem ADD og så videre. Ja. Så her i samtalen, der skal vi altså forsøge at finde frem til, hvad det er, der har skabt dig som menneske. Ja. Til hvorfor du er, som du er i dag, og hvordan du kan hvile i dig selv, som jeg i hvert fald virkelig fornemmer, at du gør, og som jeg tror, at vi som ser programmet føler, at du gør. Og du har et ret unikt mod og sådan en umiddelbarhed til at være dig selv, som det er mega inspirerende. Tak. Og det er jo virkelig, hvad jeg vurderer som ligesom er ens livskompas, hvis vi kan stå stærkt i, hvem vi er og navigere i livet derfra. Ja. Så velkommen til. Tak. Sikke en intro, tak. Velkommen, vi vinder det. Hvert et ord. Tak. Jeg vil gerne starte med at spørge dig ind til sådan det mest umiddelbare, eller sådan det mest åbenlyse ved dig. Og det er, at du smiler meget. Ja. Meget stort, bredt, dejligt smil. Ja. Hvorfor smiler du så meget? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg har altid gjort det. Altid. Og ikke fordi jeg skal starte for dybt allerede nu, men jeg tog jo meget en maske på, når jeg gik udenfor, da jeg var barn, fordi at jeg vidste jo ikke, jeg havde ADD eller noget af alt det der, men jeg skulle bare overleve derude, ikke? Jeg kunne ikke lige så meget som alle andre, men prøvede virkelig at have en facade på, som om, at jeg bare var styr på det hele, ikke? Og sådan skulle passe ind også? Ja, virkelig meget skulle passe ind. Altså prøvede bare virkelig at følge med mine veninder. Så jeg tror bare, at det har bare været sådan en ting altid. Bare stort smil, høflig og glad. Det, og så er det vel også sådan, at jeg havde det, eller i hvert fald, ja, jeg er meget glad. Så det er også sådan, jeg har det, og jeg tror bare især nu som voksen, det er bare det, jeg har det bedste i, det er bare at smile og være glad. Ja. Det er også fucking dejligt. Ja. Kan du mærke nu, at det, altså sætter du stadigvæk et stort smil på, hvis du føler, at du lige skal have en maske på, eller kommer dit smil et andet sted fra nu? Det kommer helt klart et andet sted fra. Altså, jeg er glad nu. Så det kommer helt klart oprigtigt, og jeg tror også et eller andet sted, det altid har været oprigtigt, men man har bare, det ved jeg ikke, jeg har altid haft svært ved at vise de lidt mere hårde sider. Og så egentlig, så skulle jeg til at sige, og det er egentlig også løgn, fordi samtidig så har jeg egentlig ikke. Men jeg tror bare sådan, at et smil har bare altid hjulpet lidt, når man var ude, og så alt det hårde, det foregik så derhjemme, ikke? Så nu tror jeg, at ja, mit smil, det er mere bare, fordi det er bare mig. Jeg kan bare godt lide at smile, jeg synes, det er sådan, det er rarest at møde folk. Men det er klart, at jeg også tager et smil på, når jeg heller ikke har det godt, og jeg er ude og skal møde folk, så det er også stadigvæk en maske. Ja. Ja. Det er det, der er så sjovt, det her med, at man kan, altså sådan, at de mennesker, som kender en godt, kan godt se forskellen. Sagtens. Men man kan ikke, altså dem, der ikke kender en, kan selvfølgelig ikke se det. Nej. Det samme med ens øjne, sådan det der glimt, man har i øjnene, man godt, dem, der kender en, kan godt se, hvornår det er der, hvornår det ikke er der. Ja, det er så rigtigt. Var det vigtigt for dig i form af at finde kærlighed, men også bare generelt de mennesker, du har omkring dig, at de også har sådan let til smil og grin?
Meget. Jeg synes jo bare, det er hyggeligt at være. Jeg kan godt blive lidt nervøs, faktisk, hvis at jeg er i en setting, hvor folk ikke smiler helt vildt meget. Og det er ikke, fordi folk de skal stå bare sådan, det er slet ikke sådan... Så ser en film derhjemme bare sådan... Så har jeg det bare godt, når folk de gør det. Nej, men det er så ikke, at folk de skal smile unaturligt eller sådan noget, men folk, der har svært ved at smile, der kan jeg godt blive lidt nervøs, fordi jeg er sådan, kan du ikke lide mig? Ja, det bliver sådan, er der noget med mig at gøre? Har jeg gjort noget forkert? Er jeg irriterende lige nu? Sådan har mine tanker kørt sådan meget, ikke? Så, og sådan tror jeg også, det har været, da jeg var yngre, så jeg har det bare godt omkring folk, der godt kan lide at smile, og jeg er fra en familie, der også smiler rigtig meget. Ja. Har der været plads til så... Du sagde også før, at altså sådan, at komme hjem var ligesom et safe space, ikke? Hvor du ligesom måske tog en maske på, når du kom ud. Var der plads til, selvom du kommer fra en smilende familie, at tage smilet af og lige sådan, puha? Når jeg kom hjem, jeg var et forfærdeligt barn. Altså virkelig forfærdeligt. Og vi troede jo i det længste tid, at jeg havde vredesproblemer, og min mor troede jo, at jeg var i præ-teenage-år allerede, for da jeg var 5. Så der har været plads til, at jeg har kunne være lige præcis den, jeg er derhjemme. Og al min energi, den blev jo brugt ude på andre, og på at passe ind og sådan noget. Så når jeg kom hjem, så var jeg flad for energi, og det gik bare ud over min mor. Men hun håndterede det så godt. Altså, når vi snakker om det her, mens jeg er voksen, så kan jeg få det helt dårligt indeni, fordi at min mor, hun har sådan sagt til mig, at indtil jeg blev udredt, så troede hun, jeg havde hende. Hvor at vi egentlig havde mange samtaler med min læge, fordi jeg gik ikke til psykolog på et tidspunkt, fordi en længere historie med, det troede jeg ikke rigtig på et tidspunkt. Så jeg gik til samtale med ham. Og der sagde han også, altså, at jeg reagerer jo sådan over for hende, fordi det er hende, jeg er tættest med. Så det er hende, du ved, du ikke mister ved at reagere sådan. Ja. Nemlig. Det er den eneste, hvor jeg bare kan, når min batteri er helt flade, så vise, hvor slemt det ligesom er, ikke? Ja. Og jeg er så taknemmelig for hende, fordi det var... Ellers så havde jeg aldrig kunne lade op. Nej. Og det er jo det, der er så vildt, også fordi det der med at få dårlig samvittighed, når man tænker tilbage på det. Sådan, du var jo et barn. Du vidste ikke, hvordan du skulle reagere eller afreagere eller noget, vel? Så det er jo bare sådan naturligt, at det kommer ud sådan. Ja. Altså jeg har også... jeg tror mere, jeg har følt mig enormt overvældet i folkeskolen. Ja. Så jeg kunne huske, der var især et bestemt år, jeg kom hjem hver dag og bare græd. Og græd i flere timer. Og mine forældre arbejdede hjemme på det tidspunkt, så det blev lidt sådan en vane med, at jeg kom hjem, og så lagde jeg mig hen i hjørnet af deres kontor, og jeg lå bare og græd. Og jeg bare tænkte mig, det må være så hårdt at være forældre. Men det var bare, fordi jeg var så overvældet, og de var jo nervøse for, at jeg ikke var glad. Jeg var glad, når jeg var ude, men der var jeg mega glad. Men det var, fordi jeg tog sådan jeg tog mig ligesom sammen på en anden måde, ikke? Så du brugte også al din energi, mens du var ude, og så havde du bare holdt det inde, ikke? Virkelig. Og var så opmærksom på, hvad folks blikke betød, og samme. Alt det der. Ja. Og så, analysere hvad betyder det hver der, lille hvis ting. Hun kiggede på mig et halvt sekund mindre, end hun plejer, eller sådan noget. Ja, er hun så sur? Ja. Ej, det kender jeg så godt, det der. Overanalysere alt, men aldrig positivt. Nej. Man har ikke siddet og overanalyseret positivt, hvor hun kan fucking lide mig ind der. Ej, så du lige det der blik, hun gav mig, hun må elske mit hår. Altså sådan sidder man ikke og tænker. Jeg tænker altid, hvad er det, de synes, der er i vejen? Er det min personlighed, eller er det mit udseende, eller hvad er det? Kan du godt det nu, dog? Altså nu kan jeg godt, hvis jeg har en rigtig god dag, så kan jeg godt gå ned ad gaden, og jeg føler, hvis folk kigger på mig, så er jeg sådan, I know, jeg har en rigtig god dag. Jeg sådan, mit hår sidder godt, et eller andet. Ja. Og så andre dage, jeg kan se præcis det samme, altså udefra set ligner præcis den samme, men så andre dage, så kan det være sådan, nej, hvad er der galt, og mit hår sidder dårligt, og sådan. Alt efter sådan, hvilket state of mind man er i, ikke? Men kan du godt nu tænke sådan, okay, jeg ved godt, det er fordi, hun kigger på mig, fordi mit outfit er mega fedt? Eller er det stadigvæk sådan negativt, hvis du skal overanalysere? Jeg tror faktisk, det er et godt spørgsmål, fordi at jeg tror, jeg har stadigvæk det der med, hvorfor er det, de kigger, især efter Bachelorette. Der er virkelig sådan, der kan jeg ikke lige sige til mig selv, det er, fordi du har været med i et tv-program, og folk de har set, og nu ser de dig på gaden, så selvfølgelig kigger de. Der er sådan lidt, hvad tænker de mig om mig? Og jeg ved jo ikke, om de kigger, fordi de har kunne lide mig i programmet, eller ikke lide mig. Eller, så nu kan jeg godt tage mig selv i og tænke sådan lidt, negativt. Men ellers så kan jeg godt sige til mig selv, sådan, dit hår, det sidder sgu godt i dag, det går ud og own det, eller et eller andet, ikke? Altså, og jeg har fundet meget ro i at bare være mig. Og, sådan, og hvad så, hvad folk tænker.
Helt ærligt. Det er det. Hvad så? Jeg har lige fået et lille setback på grund af, at jeg ligesom har været med i et program. Men det var, fordi man ikke er vant til, at folk de er opmærksomme på en, eller kigger på en, eller sådan noget. Ikke? Og det skal jeg jo lige vende mig til, fordi jeg skulle til at sige, fordi mit liv er det samme, men det er meget anderledes, end det var før. Men alligevel er sådan, man har alligevel sådan, jeg er jo bare, som jeg har været hele tiden. Men når man så har været ude, og folk de har kigget en del, så tror jeg nogle gange lige, det er svært at tage sig selv i at være sådan, det er fordi, du har været med i et program. Ja. Så der bliver man mere sådan... Og så er det nogle gange bare genkendelighed. Det er ikke fordi, der egentlig er en bestemt ladning bag blikket. Nej, det er de ser bare genkendelighed. Ja. Og nogle gange er der også nogen, der kommer op og sagt til mig, hvor de har været sådan, jeg troede, jeg kendte dig. Så, og det er jo klart, de har set mig i et program, hvor de jo egentlig har lært en stor del af mig at kende. Ja. Så de havde jo også bare en følelse af, der var en, jeg skulle over og sige hej til-agtig. Så der er jo mange ting ved det. Men jeg synes, jeg inden programmet og også efter igen nu her er kommet rigtig langt med bare at være sådan, det er ligegyldigt. Og om mit hår sidder dårligt, eller hvad det gør, det er virkelig ligegyldigt. Ja, bare mig, og så må man stole på, at det også er det snakker vi også om før, vi tager mikrofonerne. Altså nu har du 100.000 følgere på Instagram, ikke? Jo. Altså at det er ligesom også et helt nyt liv, fordi de er kommet på grund af det program. Ja. Men det her med, at grunden til, at folk jo godt kan lide at følge med i dit liv, er fordi du er dig. Og fordi du er så umiddelbar, vil mit perspektiv i hvert fald være, ikke? Ja. Jamen, der er der også mange, der har skrevet til mig. Ja. Og det er jo rart, fordi for mig føler jeg jo lidt, at jeg får en kompliment på et grundlag, hvor jeg er sådan, men jeg har jo ikke gjort noget ekstraagtigt. Men det er jo rart at vide sådan, okay, men det, at jeg bare ligger op, at jeg har løbet 1,1 kilometer, og ikke mere end det, eller ligger op, at jeg sidder og spiser fast food i sengen, eller whatever, det som alle andre gør, men som mange måske faktisk ikke lige ligger op, fordi jeg var ude at løbe 1,1, altså helt ærligt, hvorfor? Jeg tror, man er god til at dunke sig selv i hovedet over, det var ikke godt nok, hvor jeg vitterligt stod og tænkte, du kom sgu da afsted. Præcis. Altså, hvor var det fedt. Det er, hvor man ligger succesen. Ja. Altså, hvor er det sådan, også det her med ikke at, hele tiden at skulle sammenlignes med andre. Der er masser, der løber Copenhagen Half lige om lidt. Men ikke mig. Hvis det er fedt at løbe 1,1, så er det sådan, du ved, hvis det er næste step, så er det jo det, der fucking nice. Og det, hvis det gør, at du har det godt, eller at dagen den kan starte på en god måde, ikke? Ja. Så gør det. Altså, så vær ligeglad. Og folk, når du er ude at løbe, folk ved ikke, om du er på din 5. kilometer, eller om du er på din 10. Eller om du er på din 300 meter. Folk ved det ikke. Det kan bare lade som om, du har det virkelig hårdt. Det gør jeg, altså. Sådan, wow. Ja, det er sådan, shit, mand. Hun ligner en, der er kommet tilbage fra 10 kilometer, hende der. Sådan, så skal du have den der vest på, og du skal have vand med og sådan noget der. Jamen, jeg løber jo også med mit ur. Altså, jeg har virkelig sådan sportstøj på, og har et ur, og løber og kigger som om, at jeg kan lige så godt lade som om, mens jeg er i gang. Det er fucking sjovt. Ja. Men det er også, altså, faith it till you make it, ikke? Nemlig, altså, ja. Er der nogle ting sådan, i dit liv, du så gør anderledes nu, end før, i forhold til, at du er blevet et kendt ansigt? Inden jeg ligesom var med, der har jeg aldrig haft sådan et godt mentalt helbred, som jeg havde lige der, inden jeg tog afsted. Fordi det året inden, det var ligesom sådan et, nu er det mig år. Jeg fokuserer på mig. Jeg skal have det godt. Og hvad så, hvis folk ikke kan lide? Og hvad så, hvis folk dit og datten? Jeg var så ligeglad. Og efter Bachelorette, så er der jo ikke helt det samme mere. Altså der er jeg begyndt, og det har været både, at man har måske får nogle grimme kommentarer med på vejen, eller et eller andet, der gør, at ens mentalt helbred bliver anderledes, og det gør det bare. Så nu, hvor førhen jeg føler, jeg var meget... Hvordan kan man forklare det? Altså, jeg synes, jeg var meget sådan... Jeg havde faktisk ikke brug for så mange pauser, og brug for... Jo, kvæg min idé, at man nogle dage bare ligger helt flad, og andre dage ikke. Men jeg havde ikke brug for så meget mental pause fra tingene, hvor nu der kan jeg mærke, at jeg bliver simpelthen nødt til at tage... Altså, jeg er træt konstant, og jeg bliver simpelthen nødt til bare at tage flere dage i streg, hvor jeg ikke... Nothing. Altså, jeg svarer knap nok folk, og altså, min familie og venner også sådan, der går dage før du svarer på beskeden og sådan noget, men jamen, jeg kan ikke, altså, jeg er done. Og der har jeg taget mig i at være faktisk rigtig god til at lytte til mig selv, og måske faktisk bedre, end jeg var før, fordi der
kørte det jo bare derudad, og jeg mærkede måske ikke rigtig konsekvensen ved tingene. Det er også det, nogle gange, når tingene kører godt, eller sådan, når der for eksempel er stillhed omkring, sådan, jeg behøver ikke så mange pauser og sådan noget, men man bliver virkelig testet, når man så kommer ud i, når ens hverdag ændrer sig, ikke? Okay, har jeg mental ro? Kan jeg lytte til mig selv, ikke? Jo, helt vildt. Så det er jo bare, altså, vildt sejt, at du kan lytte til dig selv. Tak. Og siger, okay, jeg svarer om 3 dage. Ja. Altså, det er også okay. Jeg tror også nogle gange, at man skal ud i noget ekstremt, før man gider at lytte til sig selv. Altså, man skal ud i nogle situationer, hvor man... Jeg græd jo 2 uger i streg, inden jeg tog en pause her for noget tid siden fra sociale medier i 4 dage, ikke? Men hvor jeg bare var sådan... Jeg kan ikke, altså der er ikke noget, der gør mig glad mere. Jeg er ikke glad, og jeg lagde det faktisk også op på min Insta, og var sådan, jeg er ikke glad for tiden, og når jeg ikke er glad, hvad skal jeg så vise jer? Fordi jeg står normalt og med et stort smil, som vi snakkede om, og er glad, og det er bare ikke mere, så alt virkede bare så falsk, og jeg har ikke lyst til at lægge noget op, hvor jeg ikke føler for det. Men jeg har heller ikke lyst til at lægge op, at jeg ligger for 5. dags streg og græder i min seng. Det er også træls at se på til sidst, ikke? Så det var lige sådan det der med at lytte til mig selv, og virkelig sådan tage en pause og være sådan, der er faktisk ikke noget, der er vigtigere, end at man har det godt. Og det tænker jeg faktisk tit over nu, sådan, hvor fjollet livet egentlig er, ikke? Og der er så mange bekymringer, man går og har, men vi alle sammen, vi er her jo bare. Og man altså, der er jo ikke det hele, nu lyder det lidt dybt, men det hele slutter jo igen på et tidspunkt, ikke? Og sådan, man skal også bare huske passe lige på sig selv, og lade være med at stresse for meget. Og 100%. Ja. Altså, det er også, jeg tænker meget over, altså sådan, i forhold til, man kan tage ud og rejse, hvor man vil, man kan tage til alle de her events, man gerne vil, man kan gøre alle de her ting, som kan se fedt ud. Men hvis du ikke har det godt, eller hvis du ikke er sammen med mennesker, du kan lide, så er det ikke fedt. Så det er overhovedet ikke fedt. Så det er røvligegyldigt, der er et bjerg i baggrunden, altså at kigge på, ikke? Altså, fuldstændig. Hvis man tænker, okay, jeg har det faktisk super nederen. Ja, hvis man bare er helt grå indeni. Ja. Hvad hedder det? Jeg ved ikke engang, om jeg fik svaret på de spørgsmål, men... Jo, det synes jeg. Ja, okay. Eller om jeg bare tog den i en helt anden retning. Sådan er det jo. Ja. Men det er også dejligt. Ja. Hvad hedder det? Men det er bare... Det er skønt i forhold til det her med, at altså, jeg kan høre forskellen på før og efter. Altså, du er blevet meget opmærksom på til at lytte til dig selv, ikke? Fordi der jo netop kommer nogle flere pile imod dig, eller hvad fanden man kan kalde det, ikke? Jo, nemlig. Ja. Hvorfor... Nu skal vi snakke om ADD i dag, og du har snakket lidt om det før, og delt ud på din Instagram. Hvorfor er det vigtigt for dig at dele ud om? Det er vigtigt for mig, fordi at jeg føler ikke rigtigt, at jeg havde særlig meget at se op til, eller få gode råd, eller nogen at få gode råd af, da jeg ligesom var yngre. Det er jo over 10 år siden, og jeg føler sådan... Jeg føler i hvert fald bare, at jeg kunne godt have brug for, at der var nogen, der bare sad og snakkede helt chill omkring det. Og ikke, at det skulle laves til en kæmpe ting, men man bare sad og sagde de der sådan hverdagsting, eller at man bare kunne se det igennem personen, ud fra hvordan de snakkede og opførte sig, ikke? At jeg ligesom sådan kunne afspejle mig i noget. Så det synes jeg er rigtig vigtigt. Men 2, så synes jeg også bare, det er vigtigt, at ikke snakke om det på sådan en negativ måde. Ja. Fordi jeg elsker min ADD, det gør jeg virkelig. Og ja, der er nogle ting, der gør, at det er pissehårdt. Men jeg har den jo, og den forsvinder ikke. Det er en følgesvend for livet, ikke? Altså, for livet, og så giver den mig så mange gode kvaliteter, og den giver mig lidt ekstra spice til min personlighed, og sådan nogle ting, hvor jeg bare sådan, men det er jo så positivt, så hvorfor ikke snakke om det, så folk, der sidder i samme situation, og måske sidder og dunker sig oven i hovedet, som jeg gjorde for 10 år siden, hvor at man følte sig så forkert, for man ikke havde forstået det endnu. Ja. Så vil jeg bare så gerne være ude og sådan forklare, det er faktisk meget fedt. Du skal bare finde dine styrker, og så også tage dine svagheder med, fordi hvorfor er det ikke også bare fedt? Altså, jeg er ikke god til noget som helst. Jeg er ikke god til noget. Jeg er ikke god til sport. Jeg kan ikke synge. Jeg kan ikke skuespille. Jeg er ikke kreativ. Altså, alle de her ting, jeg er ikke god til noget. Men så har jeg bare været sådan, men hvor er det også sejt, jeg ikke er god til noget. Altså, hvorfor kan det ikke være sejt? Det kan være, du er ok til mange ting. Jeg er ok til mange ting, og min mor, hun er sådan lidt, du kan være dig selv. Og sådan, mor, jeg kan være mig selv. Altså, ja, jeg tror bare, jeg vil bare gerne snakke om det, så folk de kan få et lidt mere positivt syn på det. Ja. Og bare sådan, det skal sgu ikke stå i vejen for dem. Men det er også det, der er skønt at høre, fordi det her med din begejstring for det, kan man sige, ikke? Og det her med, at det er en del af dig, men at det har også været en rejse, fordi det er også et valg at se det sådan. 100%, ja. Hvad er nogle af de sådan, misforståelser eller fordomme, du møder om ADD, som du måske gerne vil debunk? Personligt har jeg faktisk ikke rigtig mødt
nogle fordomme omkring ADD'en. Fordi at jeg tror, at når jeg generelt snakker med folk, og jeg sådan siger, at jeg har ADD eller et eller andet, ikke, så går den ret hurtigt fra, hvordan jeg fortæller lidt om den og sådan noget. Ikke? Altså folk er ikke... Jeg er måske ikke i tvivl om, når de har snakket med mig, sådan, hvad det egentlig er. Men i forhold til, hvad man læser på den... Altså, mange tror jo, okay, hvis man kigger på nettet, altså, man skulle jo tro, at vi var dumme. Fordi vi kan ikke sidde og holde koncentration, og det er tit også svært at klare sig godt i skolen, fordi du skal virkelig være, i fleste tilfælde, eller i mange tilfælde, virkelig være fokuseret, eller have interesse i noget, for virkelig at kunne fokusere på det, og så er der noget andet, der er spændende, og så er der noget tredje, og du kan ikke dedikere dig til noget. Så der er der helt klart nogle fordomme om, at man, eller jeg ved ikke, om det er en fordom, man putter på sig selv, men at man er dum og også doven. Det er nok det, der sådan er mest, og det er svært at tage sig sammen til ting, og det er svært at komme op af sofaen og sådan noget, ikke? Jeg snakkede med en af mine venner, som også, han gav et eksempel på, sådan, hvad er det i hverdagen, for eksempel, der kan virke overvældende. Og det kan være sådan noget som tanken om at skulle gå ned med skraldespanden. Altså sådan, at det på en eller anden måde kan tage en hel dag, hvor at det måske også er der, at det sådan glipper lidt. At man tænker, okay, du er doven. Ja. Men, fordi det er let for mange andre. Men af en eller anden årsag, så der, de går ind og sådan spænder ben for hinanden. Der er intet dovent over en, der har ADD. For man skal tænke på, alt det en med ADD formår at gøre, gør man med en kæmpe udfordring. Og en masse mursten i rygsækken. Og jeg tror også, at nu, jeg læste nemlig et sted, at... nu kommer jeg faktisk helt fra den, for jeg skulle sige noget virkelig godt. Se, det er det der hjernen, ikke? Det kender det godt. Ej, og jeg skal have den ud, og jeg skal have den ud. For det var så godt. Hvad var det lige, vi sagde inden? Hvad var det, din ven han havde sagt? Skraldespand. Ja, det jeg skulle til at sige, det var, at jeg læste et sted, at hver gang du skal et nyt sted hen, hver gang du skal gøre noget nyt, det er en udfordring. Du skal gå ind i badet, det er en udfordring. Du skal gå ud af badet, det er en udfordring. Du skal gøre dig klar til seng, det er en udfordring. Du skal ud af sengen, det er også en udfordring. Lav mad, gå ned med skraldespand. Alle de her små ting, når du sætter dig ind i en bil, en udfordring er, at du skal tage ned i bilen. Når du skal ud af en bil, du sidder lige så godt. Der er måske et eller andet, du sidder og ser på din telefon. Og så skal man sådan ud i en anden verden på en anden måde. Nu skal du tage dig sammen til, at nu skal du gøre noget andet fra det, du sidder og laver lige nu, som der lige holder dig, eller som gør, at du er underholdt lige nu, ikke? Så skal du ud og gøre noget nyt, og du skal aktivt i gang. Ja. Hvor alle de der helt små hverdagsting, det skift fra det ene til det andet, som alle gør helt på altså uden at tænke over det, det kræver så meget af en med ADD. Så at man så formår at få det gjort alligevel. Og jeg havde virkelig, inden jeg hørte det der, så var jeg virkelig meget i tvivl om, hvorfor jeg nogle gange bare kunne stå inde i badet og bare glo, og altså, hvor jeg sådan tænkte, gå nu i gang med at tage shampoo i håret. Gør det nu. Ja. Og sådan lidt, jeg kan ikke overskue det. Men gør det nu. Altså, hvor det bare er, så hørte jeg den der, så er jeg sådan, det giver så god mening. Ja. For det er alt det, jeg også struggler med. Også fordi, hvis man har det der med sådan at være så meget, måske også i øjeblikket, sådan tænker, det er så rart at stå lige her. Og man tænker måske på alle mulige ting, så det kan virke sådan, ja, og det er en ny ting, man skal i gang med. Ja. Hvis det er, at man skal have shampoo i håret. Ikke? Og som afbryder det tanker, du lige har gang i så nu. Og det, så det, jo, jeg vil nok sige, før hvor jeg sagde, at man nok ikke, jeg har ikke mødt nogen fordomme, det har jeg egentlig heller ikke personligt, men når det er, jeg egentlig har snakket, eller hører folk snakke med folk med ADD og sådan noget, så er det det der med, man er doven. Ja. Og det er nok også det, man tit tror om sig selv, inden man bliver udredt. Det er, hvorfor er jeg så doven? Hvorfor er jeg så dum? Jeg kan ikke følge med i noget. Jeg laver ikke noget. Alle mine venner, de kan læse alle deres 100 siders lektier. Det kan jeg ikke. Altså, selvfølgelig kan du ikke det. Ja. Hvad er der noget, altså, det er jo et rigtig godt eksempel, men jeg tænker på, kan du give et, for os med ind i en scene af Sofie, før hun blev udredt, hvordan en dag kunne se ud, eller et bestemt øjeblik, som for den gang ikke gav mening, men nu, når du ser tilbage på det, og du ved, at du har ADD, at det så giver super god mening. For eksempel det her med at kunne læse 100 sider, eller det kan være noget helt andet. Der er så meget. Men
jeg vil nok sige, da jeg var barn og slet ikke kendte til det, ikke? Eller jeg vil nok sige i gymnasiet, for det var nok der, det stod rigtig meget ud, at jeg kunne gå ind til team, og så gik der ikke 1,5 minut, før jeg var et andet sted i mine tanker. Og jeg kan huske, at jeg kunne sætte mig ind til teamen og være sådan, nu fokuserer du. Nu lytter du virkelig efter. Og så et par sekunder efter, så var jeg et andet sted, og så går der noget tid, og så er jeg sådan, satans, nu glemte jeg at høre efter igen. Og det er ikke, fordi jeg vil, eller altså, være irriterende, eller træls, eller på tværs. Jeg kan bare ikke. Mine tanker, de kørte mig så mange andre steder hen. Og det, jeg kan huske, at mine venner var sådan, når vi så kom ud, og vi skulle lave nogle opgaver, så er sådan, lidt ude efter, sådan som om, at selvfølgelig er der ingen af os, der lytter efter, vi sidder i skole, ikke? Og de var sådan, ja, vi skal bare gøre sådan og sådan og sådan. Og jeg var sådan, men hvorfor? Jeg prøver jo ikke. Det er jo ikke fordi, at jeg sidder og vil være doven omkring det, eller at jeg tænker, at jeg skal hellere være 100 andre steder. Jeg kan bare ikke. Så der i sådan nogle situationer, hvor jeg kunne se, at mine venner kunne en masse andet, end jeg kunne, der dunkede jeg virkelig mig selv oven i hovedet, fordi hvorfor kan du ikke bare tage dig sammen og lytte efter? Hvorfor kan du ikke bare gå i gang med dine lektier? Hvorfor kan du ikke bare gå i seng? Klokken er 3, du skal op klokken 6. Hvorfor går du ikke i seng, så du kan være klar til skoledagen efter? Jeg synes, det var så irriterende, og især når jeg virkelig prøvede at ville forstå noget, men bare ikke kunne. Og det er også der, man kan blive rigtig hård mod sig selv, ikke? Altså man kan høre, hvis du har haft de tanker i løbet af dagen hele tiden, hvorfor gør du ikke bare det her? Hvorfor kan du ikke bare tage dig sammen og komme med de her logiske forklaringer, ikke? Sådan, klokken 3 går i seng, når du skal op klokken 6, men der er et eller andet, der bare gør, at du ikke kan. Ja. Og jeg kan huske, at jeg græd til min mor om det, og var sådan, altså jeg var helt færdig, og sådan, jeg er jo bare så dum, mor. Altså jeg er så dum, og jeg har altid følt, at jeg har stået, eller jeg har altid set verden her, ikke? Hele verden, og alle menneskerne på planeten, de er her, og så er jeg herude. Så jeg har altid følt, at jeg bare ikke kunne komme ind. Jeg har altid følt, at alle har haft samme forståelse for alting. Alle har et eller andet sted altid kendt hinanden bedre individuelt, end jeg nogensinde kommer til at kende nogen. Og jeg har hele tiden følt, at det var bare alle andre, og så var der mig. Hvis man står og kigger ind i et akvarie på en anden måde. Ja. Og være sådan, gud, hvor vil jeg gerne svømme derinde, men står bare og kigger på dem. Nemlig. Rigtig meget. Og det har fandme været hårdt, fordi der er så meget, hvor man blamer sig selv, fordi man netop ikke ved, det er en udfordring, man har. Så man blamer sig selv over alt. Hvor jeg ved, hvad er mine evner, så ved jeg også, at jeg skal ikke prøve at kunne alt det, alle andre kan, fordi jeg når aldrig i mål med det, de når i mål med. I hvert fald ikke lige så hurtigt, fordi jeg skal nok komme fra A til B. Men jeg kommer bare lige med et par masse loops, og måske også lige tilbage til A, og så frem til B. Og oplever lige nogle ting på vejen. Jeg oplever en masse, og jeg har en hyggelig tur, og så når jeg frem til B. Ikke? Og det er der bare ikke noget galt med. Og der er ikke noget i vejen i at sige, ja, det kan godt være, at jeg sidder med min veninde her, og hun kan en masse. Hun kan stå op tidligt, så kan hun koncentrere sig hele dagen i skolen, og så kan hun gå hjem og lave lektier, få dem alle sammen lavet, og så kan hun tage ud og være social, og hun er også god til sin sport oveni, og så sidder man her og sådan lidt, damn. Ja, alt det, jeg sagde i går aftes, jeg virkelig vil opnå i dag, det har jeg ikke opnået. Og så sidder man og slår sig selv oven i hovedet, fordi man ser, hvor meget de kan opnå. Ja. Det er bare det skal man bare lade være med, fordi så kan man så meget andet. Præcis, og man skal nok den struktur der er bare den måde, det er bare den måde, vi desværre, kan man sige, måske har indrettet samfundet på, ikke? Altså, så det kan være svært at passe ind i de rubrikker. Det kan det nemlig. Ja. Og nu ved jeg, at i forhold til skole, jeg får ikke læst alle mine lektier. Eller alle lektier, alt mit, hvad hedder det, når det er en voksenuddannelse? Ja, pensum. Jeg får ikke læst det hele. Det gør jeg ikke. Så jeg har det sådan, så længe jeg bare får lavet et eller andet, så er det fint. Og hvis jeg så ikke får læst, jamen så hvis jeg bare prøver at lytte lidt efter i undervisningen, så er det fint. Og jeg har alligevel kommet igennem en uddannelse, hvor jeg nu står, og nu har jeg så godt nok taget orlov fra mit 6. semester, ikke? Men jeg er alligevel kommet hertil på universitetet,
Er det kommunikation, du læser? Ja. Hvor jeg har det sådan... Jeg har altid troet, jeg var dum. Jeg har altid sagt til mig selv, at jeg er dum, men det er jeg jo ikke. Jeg har bare skulle finde nogle andre veje, og det at forstå det, og forstå, at jeg ikke skal påtage mig lige så meget, som Ruth måske kan, fordi at vi har bare ikke samme tankegang. Nej. Og det er også det her med at finde ud af, det har jeg i hvert fald brugt meget, fordi at jeg på mit studie måske synes, det blev lidt for akademisk meget af det, eller jeg havde brug for sådan en anden indgangsvinkel. Ja. Så tænker jeg sådan, jeg kan godt lære det ved at læse det, jeg skal her, man kan lære det på en anden måde. Okay, altså sådan, kan jeg se en YouTube-video, kan jeg få et job, der kan lære mig det her, så jeg forstår det fag, eller et eller andet. Altså sådan, lære det på en anden måde, så man stadigvæk netop kommer hen til B, ikke? Nemlig. Og så er der måske nogle andre, der sidder i din klasse, eller et eller andet, som er sådan, okay, de er sindssygt gode bogligt, men de har måske sværere ved den praktikplads, eller hvad det nu skulle være, fordi at de er bare gode fagligt. Præcis. Ja. Men så er de måske ikke så gode til at være ude omkring mennesker, så det er bare det, vi har alle sammen styrker og svagheder, men så længe man kender dem, og man så finder andre veje, så skal det jo nok hjælpe en. Så er det mega smukt. Ja. Hvornår får du diagnosen? Nu har vi snakket lidt om det. Hvis vi lige skal have en lille tidslinje over, hvornår du får diagnosen, og hvordan du havde det op til, fordi det har ikke været en let rejse dertil, kan jeg forstå. Nej. Jeg får diagnosen, da jeg er 19 år, så der går i 3.G. Halvvejs ind i 3.G. Og jeg var net, og det var ikke nemt. Jeg havde fået, jeg har altid troet, at der var en masse i vejen med mig, så jeg har gået til læge helt vildt meget, og har hele tiden sagt til min mor, jeg dør af en lægefejl. Jeg har en tumor inde i hovedet, jeg ved, jeg kommer til at dø af det her. Og han, kan I ikke bare putte mig i en scanning, og så kan jeg vise, at jeg har den her tumor, fordi jeg jo ikke vidste, at der var noget andet, der kunne være i vejen. Og da jeg så et år inden jeg bliver udredt, der begynder jeg så at få nogle virkelig voldsomme mavesmerter. Og hvor jeg blev nødt til at blive indlagt, og de tjekkede mig virkelig, altså helt igennem. Og de kunne bare ikke finde noget, og det var igennem et års tid, hvor jeg sådan hver anden måned havde fået så mange mavesmerter, at jeg skulle ind på hospitalet, og til sidst så var de sådan, der er ikke noget med dig. Der er ikke noget i vejen med dig. Vi tror, det er psykisk. Så føler man sig igen forkert. Så føler jeg mig sindssygt forkert, og jeg følte mig ikke lyttet til, fordi jeg var sådan, men jeg kan jo vise jer, at der er noget fysisk. I kan jo se, hvor ondt jeg har, hvorfor noget fysisk. Hvorfor kan I ikke tage det seriøst, og så hjælpe mig, så jeg snart kan få det godt? Og så tog jeg så til min læge, min egen læge, og så sad vi så og havde en lang samtale. Og så til sidst, så siger jeg bare sådan til ham, prøv at høre, det er bare som om, der kører en motorvej ind i mit hoved af tanker. Og det stopper aldrig, og jeg drømmer hele tiden. Jeg drømmer 10 drømme om natten, og jeg har aldrig ro. Altså, det er forfærdeligt. Og så var han bare sådan, der var den. I know what's up. Yes. Yeah. Og så gik jeg hjem og læste om det, og kunne se, at læse 18 sider omkring ADD, og var sådan, okay, der er nogen, der har lavet et personlighedstjek på mig. Det var bare 18 sider, hvor jeg bare var sådan, det er mig. Må det ikke være den skønneste følelse? Jeg tænker bare at have følt mig så forkert, og så læse, og bare være sådan, jeg føler mig så mødt, jeg føler mig set. Det var så fantastisk. Ja. Så fantastisk. Og jeg var bare sådan, jeg er ligeglad, om jeg har ADD, ADHD, eller hvad det skulle være. Jeg er så ligeglad, jeg har en forståelse for mig selv nu. Det er bare fedt. Altså så fedt. Det er også fedt at kunne sige til mine venner, det er ikke fordi, jeg ikke er interesseret i jer, at jeg ikke sidder og lytter efter. Det er faktisk fordi, at min koncentrationsbane, den er bare ikke særlig lang. Det var bare så fedt at få den her forståelse. Og det var, jeg blev aldrig indlagt igen med ondt i maven. Altså det stoppede jo der. Gik det væk fra det ene dag til den anden? Ja. Wow. Ja, jeg fik det bare aldrig igen. Efter at jeg var inde ved lægen, og han sagde, at du skal udredes for ADD, så fik jeg det aldrig igen. Så jeg tror virkelig, det var min krop, der fortalte mig, der er noget helt galt, og du har været på overarbejde i 19 år nu. Nu skal vi finde ud af, hvad der lige foregår. Ja. Troede du på sammenhæng mellem sådan fysiske smerter og psykiske smerter førhen? Ikke inden jeg selv oplevede det. Og kunne virkelig se, hvor... Altså det, fordi man kan jo godt tænke det der med, at jo, fysisk og psykisk kan det hænge sammen i forhold til, at man får ondt i hovedet, eller man får lidt ondt i maven, eller
en banken for hjertet eller sådan noget, ikke? Men ikke at jeg vitterligt havde lyst til at rive min indvold ud, fordi det gjorde så ondt. Det havde jeg aldrig nogensinde troet, det kunne hænge sammen med mit hoved. Og det er jo bare tit det, man ser. Har du det ikke godt psykisk, så til sidst så når du til et punkt, hvor så kan din krop bare ikke mere, så lukker den bare ned. Præcis. Ja. Og det er jo klart, altså hvis vi hele tiden også bare med den, hvis vi hele tiden snakker grimt til os selv, hvis vi hele tiden, det er jo klart, at vores nervebaner, vores celler, altså vi dunker dem lidt med en hammer over hovedet hele tiden, ikke? Altså sådan, så er det da klart, de begynder at lukke lidt ned, og de begynder at blive stresset og presset og trækker sig sammen, ikke? Altså, jo. Ja. Og også når man, i forhold til det der, du siger med, at når man hele tiden snakker grimt om sig selv, prøv at tænk, at der er en person, der står dag ud og dag ind, og lige meget hvad du gør, så siger de noget negativt. Og det er det, vi gør mod os selv. Og det er der mange, der gør. Så mange. Det er så svært at finde noget positivt at sige om sig selv. Og der tænker jeg bare, hvor er det forfærdeligt, for man vil aldrig snakke sådan til en veninde. Aldrig. Og der var faktisk på et tidspunkt, hvor at jeg snakkede grimt om mig selv, og min veninde, hun var sådan, gider du seriøst godt at stoppe med det der, for det er min veninde, du snakker om, og jeg synes, det er virkelig uhøfligt, for jeg kan virkelig godt lide hende. Wow. Eller hun sagde sådan, jeg elsker hende, og at jeg skulle stoppe med det, fordi ja, hun synes, det var så uhøfligt, hun synes, det var så ubehageligt at høre på. Og jeg var bare sådan, okay. Wow. Ja. Ja. Jeg var sådan, okay, jeg sidder faktisk og snakker grimt om din veninde. Det kan godt være, at jeg snakker grimt om mig selv, men jeg snakker grimt om en andens veninde, ikke? Ja. Jeg snakker grimt om min mors datter. Præcis. Så er det et helt andet perspektiv lige pludselig, ikke? Helt andet. Ja. Og vi vil aldrig gøre det til andre. Der er også den her med sådan, vil du sige det til dig selv som barn? Altså, vil du sige de her grimme ting til dig selv som barn? Og jeg kan huske, jeg har sagt mange grimme ting til mig selv foran spejlet, så til sidst så hængte jeg et billede op af mig selv som lille på spejlet. Fordi jeg tænkte, okay, jeg må ikke sige nogle ting til det spejlbillede, som jeg ikke kan sige til hende, der hænger der. Jeg får helt gåsehud. Men fordi det er bare, altså fordi det er netop det der med sådan, gud, der er nogen, der elsker det her menneske. Ja. Min veninde holder af mig på den her måde. Jeg vil aldrig, altså, og det er en lille pige. Du står og ser på den her søde lille pige, og hvor uskyldig hun er. Og man kan da ikke stå og give en lille pige en sviner. Nej. Også fordi det er sådan, hvis man tager det helt op på et større perspektiv, ikke? Ligesom du sagde i starten, sådan, at det på en måde lidt sjovt, at vi bare er her. Ja, sådan, det er det jo. At det er det der med sådan, okay, du dunker dig selv i hovedet over, at du ikke kan læse 100 sider på 4 timer, eller whatever. Altså sådan, det går nok. Ja. Altså sådan, livet går faktisk videre. Ja. Altså sådan, hvis man kan prøve sådan, at løfte op på det perspektiv, ikke? Ja. Jeg tænker, fordi det kan godt være, at mavesmerterne forsvandt fra den ene dag til den anden. Ja. Men at have kørt på altså de baner inde i ens hoved, negative tanker. Nu er det så en forestilling. Jeg tænker ikke, at det går fra, at du snakker rigtig dårligt om dig selv, læser 18 sider om ADD, føler dig mødt, og så er de bare væk. Nej, det er fortsat. Ja. Der var ikke noget der hjalp med det. Og jeg startede også på medicin. Så begyndte man jo lige så stille, eller det gjorde jeg, begyndte lige så stille at føle mig som sådan en, ja, det ved jeg ikke, jeg har beskrevet det med en mariehøn, der er fanget ind i et glas, ikke? Altså, du har ikke nogen følelser rigtigt, det bliver meget sådan, alt er gråt, der er ikke noget, der kan få mig til at grine, der er ikke noget, der kan få mig til at græde, altså, det hele er bare, så det var jeg også sådan, det var heller ikke det fedeste at være på der, men så begynder jeg til psykolog med en, der er specialiseret i ADD. Og efter den første gang, jeg har været ved hende, du så ikke nogen vredesudbrud fra min side mere i hvert fald. Der var bare et eller andet ved hende, hun åbnede op for et eller andet inde i mit hoved, hvor at det gjorde en forandring. Så nej, alle de der negative kommentarer mod mig selv, og hvordan jeg så mig selv, det stoppede ikke. Men hun gav mig bare redskaber. Jeg skulle ikke sidde og snakke om, hvor hårdt jeg har det, eller bla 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 bla. Hun var bare sådan lidt, sådan her er du, sådan her gør du, og jeg var sådan, ja, sådan her skal du gøre nu, agtigt, ikke? Og det hjalp mig så meget til at ændre en masse af de der ting, hvor jeg ikke var i orden over for min mor eller mine brødre, som ligesom jo også hjalp til, at min følelse omkring mig selv blev bedre. Men det med, at man snakker grimt til sig selv, og man har alle de her forvrængede forestillinger om, hvordan man selv er, det skal man arbejde på at få væk. Det er der ikke noget, der bare
det forsvinder ikke. Og det tager år. Føler du, at du er der nu, hvor er 80% væk, er 100% væk? Hvor er du nu? Jamen, da jeg egentlig sidste forår, der tror jeg bliver fedt op med, at jeg ikke bare kan nyde livet. Og det var noget, der kom indenfra. Og ikke bare noget, jeg var sådan, nu skal du bare være ligeglad med, hvad folk tænker, eller nu skal du bare ditten og datten. Det var virkelig bare sådan, jeg kan ikke mere, for jeg nyder ikke mit eget liv. Jeg vågner op, hver gang jeg har været i byen, eller hver gang jeg har været ude til en social sammenhæng, eller et eller andet, så vågner jeg op, eller går hjem om aftenen og dunker mig selv oven i hovedet, fordi, hvorfor sagde du det der, hvorfor gjorde du det der, hvorfor bla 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 bla. Alt sammen, det var bare, hvorfor ditten og datten, og jeg er sådan, Sofie, der er ikke nogen, der går så meget op i dig, at de er sådan, sidder og analyserer hele din aften, og hvad du har sagt og gjort. Folk er ligeglade, de hjemme analyserer deres egen aften, hvad de har sagt og gjort. Så jeg var bare sådan lidt til sidst, sådan, jeg kan ikke mere, og hvad så? Jeg kan ikke. Ja. Og hvad så, om folk kan lide mig? Hvis de kan lide mig, kan de ikke lide mig. Og så må de da snakke videre med deres venner, og jeg snakker videre med mine venner. Og altså, det er bare så åndssvagt, det her med, at man går og så gerne vil accepteres, og jeg skal egentlig please på sådan et niveau, at man ikke kan være sig selv, fordi at jamen, den person, jeg lige har mødt i aften, som jeg ikke kender særlig godt, skal kunne lide mig. Jamen. Som jeg måske ikke engang ser igen. Ja. Eller jeg måske ikke engang egentlig selv synes om. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor er det ikke det, man siger? Hvorfor er man ikke sådan, hvad synes jeg egentlig om det crowd, der var der i aften? Altså, havde jeg det sjovt med dem, eller var det måske ikke lige så meget her, jeg skal bruge min energi? Hvorfor tænker man ikke det? Hvorfor er det altid, alle andre skal acceptere mig? Det er det der med at gå ind i et rum, og sådan tænker man, hvad synes de om mig? Og så kommer man kan ikke rigtig finde sit ståsted, fordi man tænker, hvad synes de? I stedet for bare at gå ind og være sådan, hvad synes jeg af dem, der er her? Ja. Hvem vil jeg gerne snakke med? Ja. Hvor der er en, der virker til, at den type er lige så cool, eller lige så stille og rolig, eller lige så glad, eller whatever det nu skulle være, som det, jeg søger, jeg gerne vil stå og snakke med i aften, eller et eller andet. Ikke? Altså, hvorfor går man ikke rundt, og så finder nogle vibes, man synes er gode, og så er det, man kobler sig til? Det er det. Så du kommer ligesom til et punkt, hvor du bliver så træt af dig selv, at du ikke magter det længere. Jeg bliver så træt af, at jeg lader mit liv diktere ud fra, hvad jeg tror, alle andre tænker. Så der kommer op rigtigt, og det lyder så åndssvagt, men jeg vågner bare op en morgen, og så er jeg sådan, hvad så? Altså, hvad så? Jeg kan ikke, jeg begyndte ikke at få det dårligt, når jeg var ude mere i sociale sammenhæng og tænkte, hvorfor sagde du det? Hvorfor gjorde du det? Jeg var sådan, altså jeg tænkte ikke over, hvad jeg sagde. Så længe jeg er en god person og behandler folk ordentligt, så sidder jeg ikke og tænker over de der små ting, hvor man sidder og dunker sig selv oven i hovedet. Og når jeg havde været i byen og vågnet op dagen efter, så er jeg sådan, hold kæft, jeg havde det bare fedt. Hold kæft, det var bare sjovt. Og det er meget min veninde, der også havde sagt til mig, det der med at stoppe med at snakke så grimt om dig, for det er faktisk min veninde, du snakker om. Hun har også altid sagt til mig, når jeg vågnede med moralske tømmermænd eller et eller andet, så hun sådan lidt, hvorfor gider du at ødelægge en aften ved at nu skal sidde og gennemanalysere den? Vi har bare været ude og have det sjovt. Hvorfor at du skal bruge så meget tid på alt det der? Det ødelægger totalt en aften, at vi ikke kan sidde og snakke om alt det sjove og dumme, vi gjorde. Men vi skal sidde og snakke om, hvorfor sagde jeg det der så højt? Hvorfor grinede jeg så meget der? Og jeg var bare sådan, god veninde, hvorfor er du så mentalt stærk? Ja, hun er virkelig, virkelig god. Og jeg sætter så meget pris på hende, fordi hun får mig sgu til at indse nogle ting. Men man skal også mærke det ind i. Man kan jo ikke bare sige til sig selv, nu er jeg ligeglad. Der er så mange, der kan... Det var også det med, hvis det var sidste forår, sagde du, at du blev så træt af dig selv, ikke? Så har du også gået til psykolog i noget tid. Altså, jeg var stoppet. Du var stoppet? Ja, jeg var stoppet i mellemtiden. Okay. Jeg har gået til psykolog i starten. Og så var jeg ligesom, nogle år uden, ikke? Ja. Og så... men jeg tror alligevel, at der er meget, jeg har arbejdet på, uden at vide, jeg har arbejdet på det. Ja. Men hvor at jeg har gået og tænkt rigtig meget, og været sådan... og det ved jeg også, jeg har igennem årene, hvor jeg har været sådan, nu kan du ikke tænke på det der mere, eller nu bliver vi nødt til at finde nogle veje, eller hvorfor bliver du ved med at bekymre dig om nogen, der ikke kunne lide dig, og
for 6 år siden, eller whatever, ikke? Så jeg tror, der er mange tanker og år, hvor jeg har gået og bygget op til, at nu blev det sådan. Jeg tror også, der er noget i det her med, hvis man virkelig bare er i suppedasen, og man ikke måske har redskaberne, eller har fundet andre perspektiver på, at det kan se anderledes ud. Altså sådan, hvis man ikke tror på den del, at det er muligt for en, så kan man ikke på en eller anden måde dunke sig selv oven i hovedet, fordi man ligger bare i suppedasen. Men når du så over den her tid har fået nogle redskaber, har fået nogle andre perspektiver, en god veninde, en psykolog, der har hjulpet dig på et tidspunkt, ikke? Altså sådan, så kan man godt se det udefra. Og så er det der, tror jeg, at man kan blive så træt af sig selv. Fordi man ved, at der er et andet liv, der er muligt. Ja, altså. Og man går jo heller ikke, altså når ens venner kommer og siger, at de har været trætte af dem selv over et eller andet, som sådan lidt, hvorfor var du det? Altså, du har da ikke gjort noget, der var der ingenting, hvor man er sådan, det giver bare ikke mening. Og der tror jeg virkelig, det er meget med at bare lidt huske på nogle gange, og se sig selv lidt udefra, eller se sig selv som en veninde. Og sådan. Det er et virkelig godt råd. Ja. Hvad er noget af det, som din psykolog sagde til dig i starten, hvor du tænkte, okay, nu gik du ikke hjem og fik de her vredesudbrud. Hvad er noget af det sådan, vigtigste, hun har sagt til dig, eller et vigtigt perspektiv, hun har givet dig? Jeg kan slet ikke huske det. Nej, jeg må være helt ærlig at sige, jeg kan slet ikke huske det. Jeg kan bare huske fornemmelsen af, hvor meget det hjalp. Så hvad hun har sagt til mig, har jeg haft, ja, jeg ville da ønske, at jeg har kunne huske det, så man lidt har kunne tage det op igen, ikke? Men det betyder, altså, så længe det har virket? Det har virket, og det har virkelig gjort en masse. Ja. Og det sagde hun også. Hun sagde, når du er færdig inde hos mig, fordi på daværende tidspunkt havde jeg en kæreste, og der sagde hun, at der er din kæreste, de står lige nu hernede for enden af trappen. Men når du er færdig herinde, så er du oppe ad trappen, så er du højt op ad trappen. Fordi jeg udvikler mig, så jeg bevæger mig hele tiden opad. Men hvis han ikke udvikler sig, ikke at han skulle udvikle sig med det samme, men bare det der med, at nu, jeg begyndte jo jeg var på en ny udvikling og opdagede en masse ting om mig selv. Og hvis han ligesom ikke også fulgte med op ad den trappe, jamen, så ville det jo ikke gå. Og det havde hun ret i. Altså, der var en, der bevægede sig op ad en trappe, og en anden, der blev stående. Ikke fordi det, han gjorde, eller sådan som han var forkert på nogen måde. Vi var bare 2 forskellige steder i 2 forskellige udviklingsfaser. Og det gik jo ikke. Det var sådan en smuk måde at se det udefra på, ikke? Altså på en eller anden måde, at man lige får løftet perspektivet og siger sådan, okay, jeg går op ad trappen, han bliver stående. Ja. Det giver jo god, altså sådan, selvfølgelig passer det ikke sammen. Nej. Ja. Altså man kan ikke blive ved med at så omgive sig af alt det, hvor at det fungerede, da man var helt nede i kulkælderen. Fordi nu det er man ikke mere. Du snakker også om det her med, eller du nævner meget kort det her med pleaser. Ja. Og man kan godt være meget empatisk med ADD. Meget. Hvordan finder man balancen mellem hvordan har du fundet balancen mellem at være empatisk, men ikke gå over i en pleaser-rolle? Den tror jeg faktisk ikke, jeg har fundet endnu. Overhovedet. Men jeg vil gerne, og jeg prøver. Men jeg har ikke fundet den endnu. Men hver gang der sker noget for mig, som jeg ikke har kunne lide, og som er gået enten over min grænse, eller hvor jeg føler, at jeg skulle have sagt eller gjort noget andet, fordi at det havde været mere respektfuldt for mig selv, og rart for mig selv at være i, så prøver jeg altid bare at lære af det, og sige, så ved jeg det næste gang. Den følelse, jeg står med nu, er ikke særlig fed, men så ved jeg det til næste gang. Men så næste gang, så er det sket det samme igen, ikke? Og så jeg prøver, og jeg må bare sige, altså, jeg håber, det kommer på et tidspunkt. Ja, trial and error. Ja. Men jeg synes, at altså, i forhold til Bachelorette, der synes jeg, ud fra seerens perspektiv af i hvert fald, der synes jeg, at du har en enorm god balance i det her med at selvfølgelig behandle alle godt og med respekt, og give alle en chance, men også bare lytte til dig selv. Altså, så det er jo mega smukt, hvis det er, du ellers har tendens til måske at skulle please, ikke? Jo. Altså, ja. Jeg vil sige, lige præcis i Bachelorette, der var jeg virkelig sådan, det er vigtigt at mærke efter, fordi det hele er også på kamera. Og jeg gider ikke at komme hjem, og så stå i en eller anden situation, hvor jeg ser noget, og så være sådan, det er jo overhovedet ikke sådan, du havde det, eller det er overhovedet ikke sådan, du... Ja, altså der sker jo nogle ting,
Og der prøvede jeg meget at lytte til mig selv. Men der kan jeg også godt dunke mig selv oven i hovedet og være sådan, hvorfor kunne du ikke have været... Altså, jeg sidder tit sådan og tænker, hvorfor kunne jeg ikke have været mere tro mod mig selv? Mm. Så jeg tror altid, der er noget, hvor man er sådan, ikke føler, man gør det godt nok i forhold til, når det er den udvikling, man gerne vil ind på. Men ja, jeg føler, jeg prøvede at sige fra, så godt jeg kunne. Mm. Og det er jeg faktisk også meget stolt af mig selv over, at det lykkedes. Det kan godt være, at det ikke altid lykkedes lige på de tidspunkter, jeg vil have det lykkedes på, men det kommer altid på et eller andet tidspunkt. Og det prøver jeg at lære af. Mm. Ja. Mega sejt. Tak. Under bachelorette sagde du også, at da vi snakkede i telefon sammen, fordi jeg spurgte dig ind til spiseforstyrrelse, sagde du også, at det også var en del af dit liv der, kan man sige, en del af dine tanker. Mm-hmm. Hvornår begynder tanker omkring mad og måske krop? Jeg ved ikke, hvordan begynder det for dig? Det begynder også i gymnasiet. Mm. Og det har altid været sådan en ting... Altså, jeg er ikke... jeg ved ikke, hedder det også udredt, når det er bulimi og sådan noget? Eller det ved jeg ikke. Eller man går i hvert fald også til læge, og så... Jeg tror, man bliver diagnostiseret. Diagnostiseret, ja. Og det jeg har aldrig fået diagnostiseret bulimi, men jeg har døjet med opkast, når jeg har spist, og nogle perioder rigtig slemt, og andre perioder, så har jeg haft overspisning, hvor altså, min vægt har gået op og ned hele tiden. Er det noget, andre har kunne se din vægt, eller noget, kun du har kunne se din vægt? Det tror jeg, alle har. Det er sådan 12-10 kilo, der sådan kører på, og på meget kort tid. Men i gym, der starter det med, at jeg bare stopper med at spise, og jeg kommer ned og var det 50 kilo, og jeg er 1,71 høj, ikke? Med ADD kommer der også en masse følgesygdomme, lige situationstegn, men der kommer en masse ting, der også bliver vanskelige, og for mig har det været mad, og meget det her med, altså mad kan jeg styre, det er kontrol. Jeg kan styre, at jeg ikke skulle spise noget, men så tabte jeg mig, fik jeg det bedre? Nej, det gjorde jeg ikke, men så måske bare lidt kilo mere. Og så til sidst, så har jeg det godt. Ja, og jeg kunne jo ikke se, hvordan det er. Jeg har set et billede efterfølgende, der jeg var jo knogler, men det kunne jeg ikke se på det tidspunkt. Der følte jeg mig. Så du spejlet der? Jeg havde lår, altså store lår. Jeg havde hofter, der virkelig ville noget, ikke? Altså, jeg følte, jeg havde et bildæk. Jeg stod og kiggede på min arm, og jeg var sådan, hvorfor skal de slet sådan, når de hænger ind mod min side, hvorfor skal de sprede sig sådan ud? Tage noget? Ja, og så er der nogle vanvittige tanker, hvor jeg sådan nu står, der var intet. Altså, der var intet, det var alt for tyndt, der var ikke noget, der var ikke noget sundt over det der. Det er meget interessant. Jeg kommer bare til at tænke på det her med sådan, det du sagde med at have det dårligt socialt, ikke? At man får lyst til at gøre sig mindre. Ja. Og det er det, man gør fysisk, ikke? Altså sådan, jeg skal fylde mindre. Det har jeg aldrig tænkt på. Altså sådan, der var også en, der sagde det her en dag, hvor det var også første gang, hvor jeg var sådan, altså sådan helt fysisk, prøver man at gøre sig mindre. Ja, mere usynlig. Hvor det sådan, wow. Altså, kvinde, lad dig selv fylde. Ja. Lad dig selv tage plads. Ja. Altså, jeg tror, det er virkelig... Og det vil man bare ikke. Ja. Hverken psykisk eller fysisk. I sådan en situation. Ej, det har jeg faktisk aldrig tænkt på. Men det tror jeg da 100% der er noget om. Men ja, så det blev ligesom bare det der med kontrol. Og så endte det så, da jeg så begyndte at spise mere, så endte det så ud i, at okay, men så kan det godt være, at jeg spiser mere, men så går jeg ud og kaster op. Og det stod også på i lidt tid. Men det var ikke... Det var mere det der med, at jeg ikke spiste. Det var det, der havde ligesom fyldt, ikke? Og så kommer jeg til et sted, hvor jeg møder min ekskæreste, og jeg får det rigtig godt, og jeg kommer væk fra gym og til Aarhus, og du ved, sådan nogle ting. Altså, jeg starter et nyt liv. Og der får jeg det godt, men så begynder jeg at overspise. Virkelig meget. Og tager ret hurtigt på. Hvordan kunne det se ud, overspisning, for eksempel? Jamen, jeg spiste jo... Jeg havde en sportsmand som ekskæreste, han var professionel håndboldspiller, og
jeg kunne næsten spise de samme portioner som ham. Så gå ud og tage kæmpe portioner flere gange. Spise meget usundt. Snakkede hver evig eneste dag. Skulesnack. Eller så hvis vi ikke havde noget derhjemme, så gik jeg over og købte noget. Hver gang jeg var over at handle, købte jeg også lige noget sauerslik med på vejen, ikke? Jeg kunne spise på vej hjem af. Og det var virkelig lidt spise, til jeg var ved at revnagtig. Ja, virkelig. Ikke for at forblive, men bare for sådan den der ubehag. Ja, man fik det så ubehageligt. Man var fysisk ved at kaste op, ikke? Sådan spiste jeg hele tiden. Kunne godt spise pizza til frokost, og så spise burger til aften. Eller også, hvis der var noget sundere, så spiste man også bare sindssygt meget af det. Altså, det er jo ligegyldigt hvad. Og så kommer jeg til et punkt, hvor jeg så går til diætist og taber mig rigtig meget. Hvorfor vælger du at gå til diætist? Fordi at jeg bare ikke havde det godt med mig selv. Jeg havde det bare ikke godt. Og jeg var træt af at skulle skjule min krop. Ikke at jeg skulle skjule min krop, men at det var noget, jeg selv ville, fordi jeg ikke havde det godt i min egen krop. Og jeg var træt af at have det, som jeg havde det, og jeg nok egentlig kunne mærke min krop så meget. Det kunne jeg ikke lide. Og så går jeg til diætist, og taber mig jo. Jeg taber mig meget. Og så tager jeg det hele på igen, da jeg er i USA. Fordi det er meget lækkert mad. Og det kunne jeg ikke rigtig styre. Så jeg tager... Det er jo også, undskyld, men i forhold til ADD, sammenhæng mellem ADD, ikke? Altså sådan, at nu må du rette mig, hvis det er forkert, men det her med at kunne blive så begejstret over alt det nye, der er. Eller sådan, jeg skal også lide det her. Du ved, alt sådan ens idéer, og tænker, jeg skal også lige smage på det her, og sådan noget. At det er den der begejstring. Ja. Så det handler måske mindre om, eller det bliver svært at lytte til sin krop, fordi man er så begejstret over alt det, der sker ud for en. Helt vildt. Ja. Og det hele er spændende, og det hele er nyt, og du ved, du kan lide det, og du får mere dopamin af det, og jeg ved ikke hvad, vi er i mangel på dopamin i forvejen, så det er jo bare, der er en masse ting, det er så svært at styre. Jeg tror også, det altså sådan med min spiseforstyrrelse, hvor det har ikke været så meget det her med, at nu har jeg fået diagnostiseret bulimi, eller overspisning, eller alt det her forskelligt. Det er simpelthen, jeg snakkede godt nok med en psykiater omkring anoreksi-delen, hvor hun sagde, at det er typisk en følgesygdom. Og det har jeg, du kan få noget forskelligt, som nogen får ikke følgesygdom, nogen har OCD, nogen har en masse andre ting, angst eller et eller andet, ikke? Og der snakkede jeg med min psykiater, hun var sådan, mit ligger bare mere til det her med anoreksi og kost og det her, hvor det er der, jeg lægger min kontrol. Så på den måde hænger det jo sammen med forskellige faser, man er i sit liv, og da jeg så kommer hjem fra USA, efter jeg har taget så meget på, så er jeg sådan igen, det her det er bare, eller nej, det er løgn. I USA, der begynder jeg at kaste op. Fordi at nu skal jeg seriøst kontrollere det her problem, jeg har skabt. Ja, følte jeg. Så begynder jeg at kaste op, og ender med at tabe fra sommeren, og indtil jeg skal afsted til Bachelorette, ender jeg med at tabe, eller indtil december var det vist, taber jeg 11 kilo. Ved at kaste op og spise lidt, men så nogle gange kommer jeg også til at spise meget, men så kaster jeg op igen, og på en total usund måde, i stedet for, at jeg går ud og dyrker motion og spiser ting, der er sundt og nærende for mig, og sund, fedt og alt det der, ikke? Altså, hvis jeg vil ned i vægt, hvorfor gør jeg det så ikke på en sund måde, hvor min krop kan følge med, og hvor den stadigvæk får, hvad den har brug for? Hvor du lytter til dig selv, ligesom du kan i mange andre situationer, ikke? Jo, men det kan jeg bare. Det har været så svært med det her. Og i al den tid, ligegyldigt om det har været overspisning, eller om det har været anoreksi, eller om det har været at kaste op efter at have spist. Lige meget hvad for en periode, jeg har gået igennem, så har jeg altid sat mig ind til et måltid med fuld fokus på tanker, der kører, og hvad det gør ved min krop, og hvor mange kalorier er det der, og jeg har aldrig bare kunne spise, fordi
nu har jeg brug for noget næring, og det her, det er sundt og godt til mig. Eller det er sådan, nu har jeg lige lige lyst lyst det til det logiske bag, eller hvad man kunne gøre, men det er bare svært at gøre det. Ja. Ja. Så siden jeg var 19, har jeg ikke haft et normalt forhold til mad og mine tanker i forhold til, når jeg sætter mig ind til et måltid. Hvad med under bachelorette? Kastede du op der, eller fandt du nogle andre måder altså, at dulme det på? Der spiste jeg meget lidt under bachelorette, fordi at jeg havde ligesom en kjole, jeg skulle passe ind i til sidst. Og den havde jeg jo prøvet hjemmefra, så der var jo 5 uger, hvor den skulle holde. Så jeg spiste meget lidt, og så kastede jeg faktisk også op, selvom jeg var i kalorieunderskud. Men det var mindre, fordi jeg var i kalorieunderskud, så jeg vidste godt, det var i orden. Men hvis det var, at jeg kom til at spise lidt for meget af noget, så skulle det op. Men da jeg så kommer hjem, så snakker jeg meget med Daniel om det. Godt. Og får åbnet op for det hele. Og han er bare så god at snakke med. Så skønt og dejligt at snakke med. Og hvordan har det været? Altså, da jeg har stilet med, jeg har ikke kastet op, fordi jeg ville gerne have bulimi en gang, kan jeg huske. Jeg tænkte, det ville bare være vildt smart, fordi jeg også overspist. Okay. Og det har været rigtig svært i forhold til romantiske relationer, fordi så har jeg sørget for, hvis jeg vidste, at jeg godt kunne lide en fyr, så har jeg sørget for, at jeg så rigtig godt ud fysisk. Altså sådan, så ramte jeg ligesom et godt punkt, hvor jeg tænkte, godt, nu kan jeg godt begynde at date den her fyr, og han vil gerne have mig. Og så med min kæreste her, som så er min første kæreste, jeg har været sammen i 1,5 år eller et eller andet, som også bare er pissegod. Altså, men jeg kan huske i starten, jeg var bare så bange. Jeg snakkede med ham om det, så jeg er så bange for, at du forlader mig, hvis der er til 4 kilo på. Ja. Fordi inde i mig, så ved jeg, at du gør det. Ja. Altså sådan, så det var sådan, det var meget, altså, det var så vigtigt med de samtaler. Og så skete der det, at jeg faktisk tog på, når man ligesom tillader sig selv at ture, og bare sige, okay, nu ser jeg lige. Og jeg tror også på en eller anden måde, at inde i mig selv skulle jeg lidt teste af. Altså sådan, kan jeg godt bare, kan min krop ændre sig, og ændre vores kærlighed af det? Og det gjorde den ikke, og det var så vigtigt for mig. Og hvordan havde du det så, da du så havde taget på? Og du fandt ud af, at kærligheden havde ikke ændret sig. Men var du fint tilfreds med det? Jeg fandt ud af, at det ikke var... Jeg var ikke tilfreds, men jeg var heller ikke sur over det. Nej. Jeg vidste godt, og det er bare sådan rent følelsesmæssigt, sådan, okay, jeg har det lidt, føler mig mere tilpas i noget andet. Ja. Men det handlede slet ikke om, at jeg elskværdig. Kan jeg stadigvæk godt blive elsket? Det handlede slet ikke om det. Okay. Det var som om, at der forstod jeg sådan, okay, jeg må godt blive elsket, jeg kan godt blive, jeg er elskværdig, det er ikke min krop, der afgør det. Du fandt ud af, at din værdi lå i andet. Ja. Så det var ligesom der, at jeg tror, at der kom en ny balance. Ja. Men det var kun ved at være åben og snakke med ham. Og det gør så meget. Ja. Hvordan men havde du så altså overspist inden, og så altså inden du mødte ham, der var du med noget overspisning? Ja, det har jeg gjort siden jeg var 14. Ja. Og gør det ikke rigtigt, altså jeg gør det ikke længere. Der kan være enkelte episoder, men det er ikke sådan en del af mit liv længere. Nej. Men hvis det sker nu, for eksempel fra Føtex på vej hjem, altså, og så er der en anden impuls, der er for sindssyg, og det er sådan, kan slet ikke styre det, og nogle af mine triggerpunkter er sådan 7-Eleven i Roskilde, hvor jeg kommer fra. Altså sådan, der er nogle bestemte steder, hvor jeg sådan, de var bare mine triggerpunkter. Og det var meget hurtigt, det hele blev taget ind, og nogle gange lagde jeg ikke engang mærke til, at jeg havde spist. Nej. Men sådan nu, hvis det sker, og det er jo ikke engang nødvendigvis overspisning, men det er bare den skam, der følger med, så går jeg hjem til min kæreste og siger det til ham. Det kan godt være, at jeg siger det dagen efter. Men så kommer jeg ind til ham og siger sådan, jeg skal fortælle dig, noget skete i går. Ja. Så du siger det lige meget hvad? Jeg siger det lige meget hvad, for jeg har lovet mig selv. Og så er han jo bare sådan, nå, men det lyder da vildt lækkert. Og så er jeg sådan, nå ja. Ja, sådan kan man også se det. Ja. Det var da meget lækkert egentlig. Det smagte da meget godt. Men sådan, altså det kunne smage godt, hvis skammen ikke var der, ikke? Altså sådan, så det er det der med sådan, hele tiden åbne op. Men det er jo også det, der er træls nu. Sådan, så kan man ikke engang nyde. Og hvad så, hvis man har overspist? Altså, og hvad så? Jeg havde også for noget tid siden, hvor jeg havde gang i 3 chipsposer, og jeg havde
gang i noget saltet slik og noget chokolade. Jeg skulle have det hele, fordi det var alle smags... Det var stimuli. Sådan virkelig. Ja. Og froder bare igen, til man er ved at eksplodere og sindssyge mængder. Og hvor jeg bare sådan... Der blamede jeg mig også selv helt vildt, men jeg lå faktisk være med at gå ud og kaste op, fordi jeg var sådan, men du følte, at du godt kunne sidde og nyde det her. Så hvorfor ikke bare så sige, at det var det, at du har siddet og hygget med dig selv. Det er også selvkærlighed. Nemlig. Ja. Og spise det her, og så starter man igen i morgen. Altså, så kommer du back on track i morgen, i stedet for at gå ud og straffe dig selv med noget. Fordi det skal jo heller ikke blive sådan, at selv når du siger, når du ikke overspiser, at så kan du ikke engang nyde det, fordi du føler, du har spist for meget, eller den der skyld stadigvæk sidder i dig. Eller, nej, nemlig. Og det er sådan, at det er jo forfærdeligt, for der er der ikke noget federe, end at lige sidde og nyde et måltid, som man bare har glædet sig til, eller tænkt på. Eller... Det er det, og som nærer ens krop, og som, ja. Hvordan har Daniel hjulpet dig på den front? Hvordan har det hjulpet at snakke med ham? Jamen, det er jo det, der er det gode ved Danny, at jeg kan virkelig snakke med ham om alt, ikke? Og hvis han ikke forstår det præcist, jamen, så er han stadigvæk sådan, jamen, han kommer og sagde til mig, at det handler bare om, at altså, vi skal bare snakke. Vi skal bare snakke, til du har det godt. Og det kan godt være, at det så ikke er, at han lige præcis ved det helt perfekte at sige, men han lytter, og jeg får det ud, og jeg kan høre hans respons, og så er jeg sådan, også bare det der med, at man bare får det sagt højt, og man kan sige det højt til en, der sidder ved siden af. Og så sidder man nogle gange lidt selv og tænker sådan, okay, jeg kan godt høre det. Men han var meget i starten, der han blev overrasket og forstod det jo ikke rigtigt egentlig overhovedet. Men når jeg så har sagt til ham, at nu har jeg lyst til, jeg siger nemlig også til ham igennem hele processen, og der kan jeg godt sige, nu har jeg lyst til at gå ud og kaste op, jeg kan ikke være mig selv. Altså jeg kan ikke være i mig selv, jeg har alt for meget nede i maven, og jeg kan slet ikke lide, hvordan det føles, og jeg kan mærke, at du kan ikke passe mine bukser, og alt muligt, altså alt jeg bare tænker i de her situationer, ikke? Der er han også sådan, i stedet for kun at sige, nej, du skal ikke ud og kaste op, lad nu være det åndssvagt, så er han sådan, hvad er det, der får dig til at føle det, og spørger meget ind, og er virkelig sådan... Gå ned til sådan at rode problemet. Ja, for, ja, og siger også selv det der med, prøv at høre, nu har du har spist, hvad du har, og der har ikke været noget slemt i det, du har spist, eller der har ikke været noget overspisning, eller i kalorieoverskud, eller whatever, selv hvis der havde, men så har der været det i dag, og hvad så? Der sker ikke noget. Jeg tror, det er meget den der, og hvad så? Ja, det var sådan, det er bare, den sagde du også tidligere, ikke? Altså jo. Det her med sådan, og hvad så? Og hvad så? Det går nok. Det går nok. Alting går. Ja, det er også så dejligt. Er det sådan, altså, putter lidt ordene i munden på dig, men er det næsten dit bedste råd i forhold til, hvor du er nu selv, men også til dem, der måske selv dealer med et forstyrret forhold til mad, altså at snakke med nogen om det? Ja, 100% snakke med nogen om det. Jeg havde jo ikke sagt det til nogen, udover min ekskæreste, i forhold til det der med, at jeg kastede op, efter jeg havde spist. Og grunden til, at jeg ikke vil sige bulimi, det er ikke fordi, at jeg vil... Nej, det er bare fordi, at det er ikke noget, jeg har været diagnosticeret med, så det skal jeg ikke sidde og sige, jeg har. Men jeg havde kun sagt det til min ekskæreste, jeg havde ikke sagt det til min familie eller noget som helst. Jeg siger det så i en situation, hvor jeg sidder på en drømmedate nede i Bachelorette. Det er taget fra. Det er ikke kommet med i programmet. Men derfor er det sagt til en. Og da jeg så kommer hjem fra Bachelorette, og en uge efter, så kommer jeg i tanke om, shit, det har jeg jo siddet og sagt på kamera. Det har jeg jo seriøst åbnet op for i et intimt moment på kamera. Det skal jeg sige til min familie. Wow. Og efter jeg sagde det til min familie, og jeg sagde det til mine venner, når jeg var sammen med mine venner på forskellige tidspunkter, så sagde jeg det også til dem. Og det var pissesvært. Pissesvært. Men hold kæft, hvor har det gjort meget. Hvor har det gjort meget, at jeg har fået lov til at kunne slappe så meget af i det, at jeg var sådan, nu har jeg sagt det, og jeg har synes, det var så pinligt. Det var derfor, jeg ikke har sagt det til nogen, for der var så meget skam over det. Men det er der jo ikke. Altså, det er jo... Sig det til nogen. Det er da pisse sejt,
At man kan sige det til nogen, og man kan åbne op. Og om det er 2 personer, eller om det er hele ens familie, jeg tror 100% det er det bedste råd. Det er så sejt. Og også det her med, jeg synes det er sejt, at du tænker, okay, jeg sagde det på kamera, nu bliver jeg nødt til at stå ved det. Eller sådan, nu bliver jeg nødt til, at dem i min omgangskreds hører det fra mig også, ikke? Og at de hører det fra mit hjerte, hvor jeg står fra, og at det er sådan, jeg har det lige nu. Ja, fordi psykologen spurgte faktisk, om vi skulle tage det ud, fordi jeg også snakkede med hende, der er en psykolog, der er koblet til, ikke? En psykolog, der er koblet til Bachelorette? Ja. Eller sådan, som TV2 i hvert fald har, hvor vi jo må bruge hende hele tiden. Må stadig bruge hende. Og hende snakkede jeg så med det om, og hun var sådan, skal det tages ud af programmet? Og det var inden jeg havde sagt det til min familie, og jeg var sådan, nej, det tror jeg, altså, det kan godt være, at jeg synes, det bliver mega grænseoverskridende. Men nu må jeg lige prøve at faktisk sige, at jeg er ikke den eneste, der sidder og har det sådan der. Nu skal det ud. Det tvinger mig til at komme ud med det. Og så kommer jeg ud med det, og får det sagt videre, ikke? Og det er bare det bedste, jeg har fået gjort. Og jeg tror bare, at det er det der med at erkende, du er ikke den eneste, der sidder med det. Man føler, man er. Du er ikke den eneste, der sidder med det. Der er så mange, der sidder med det. Så at man får det sagt og erkender det, så kan man komme videre. Ja. Forhåbentlig. Men det kræver også lang tid. Ja. Men det er i hvert fald et godt step i den rigtige retning, ikke? Jo. Så sejt. Tak. Og i lige måde, at du også sidder og snakker med din kæreste om det. Det er bare vigtigt. Ja, det er så vigtigt, og det er så nervepirrende. Ja. Men det er jo, jeg tror også, det er jo værd at være sårbar for kærligheden. Det er det. Hvis man ikke kan det, hvem kan man så det for? Det er det. Ja. Hvis vi skal til at runde lidt af, ikke? Mm-hmm. Hvad er sådan helt kort noget, du har lært om dig selv ved at være med i Bachelorette? At jeg er stærkere end jeg er. Eller end jeg troede, hedder det. Jeg er stærkere end jeg. Jeg er stærkere end jeg er. Nej, at jeg er stærkere end jeg troede. Jeg kan sgu meget mere. Og ja, lytte til mig selv. Og mærke min mavefornemmelse. Det har jeg virkelig gjort meget dernede, ikke? Så sejt. Ja. Ja, og stole på den. Og stole på den. Virkelig stole på, at der er ikke noget, der kan hjælpe mig. Der er intet, der kan hjælpe mig. Og jeg prøvede virkelig, at der var mange, der skulle fortælle mig min mavefornemmelse, og det var der jo ikke nogen, der kunne, eller sige, hvad jeg skulle gøre. Det var der ikke nogen, der kunne, så jeg har altid gået med min mavefornemmelse dernede, stole på den, og det har i alle situationer fungeret. Hvad har du gjort for, at sådan, når der er så mange impulser udefra, med holdninger og meninger, sige, okay, har du lige sat dig for dig selv et øjeblik og tænkt, hvad synes jeg, eller hvordan har det sådan udfoldet sig, at du har tænkt, nu handler jeg fra min mavefornemmelse? Jamen, ja, jeg tror, det er egentlig et godt spørgsmål. Jeg tror bare, jeg har kunne lidt mærke efter, ikke? Altså, når man står og snakker om noget, eller tænker, nu har jeg taget et valg, så mærke efter, om føles det rigtigt, eller bliver jeg ved med at stå og tænke over noget herover. Så meget det der med sådan, ja, virkelig bare tage sig tid. Det behøver ikke at ske lige et moment, eller nu skal man have et svar, eller mærke efter lidt senere. Føles det stadig sandt? Giv sig selv tid. Ja. Og føles det stadig godt. Så er det det, man gør. Ja. Eller igen også bare snakke om det. Snak om, okay, jeg står med den og den situation, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, og jeg føler sådan og sådan og sådan, fordi så er der nogen udefra, der sådan kan sige, der fik jeg nogle gange den der sådan, så ved du godt, hvad du skal. Og sådan, ja, okay, det kunne jeg, nu hvor jeg sagde det højt. Ja, nemlig. Det var sådan, jeg ved det faktisk godt. Ja. Fedt. Så dejligt. På en sætning, eller på 30 sekunder, kan du så, nu har vi snakket om en masse ting i dag, kan du så opsummere, måske bare, det kan også være noget helt andet, end det vi har snakket om i dag. Hvad er det, du er rundet af som menneske? Rundet af? Hvad er det, der har gjort dig, at du er den person, du er i dag? Ej, det er jo altid så svært, når det er en selv, ikke? Det er så svært. Jeg tror, at det, der har gjort mig til den, jeg er i dag, det er bare min viljestyrke til at gerne vil være glad. Altså det her med, at der er ikke nogen, der skal diktere, hvordan jeg skal have det. Sådan.
Det har været en kæmpe fornøjelse, Sofie. Tusind tak. Tak, det har virkelig været en fornøjelse. Thank you. Og bare tak for at åbne op. Tusind tak, fordi du har lyttet med. Jeg håber, at afsnittet har inspireret og løftet dig lige der, hvor du står i dit liv. Hvis den har, vil det være en stor hjælp for podcasten af jer, hvis du vil bruge et par sekunder på at anmelde den og dele dit yndlingsafsnit med en, du holder af. Jeg er din vært, Lærke Wolfgang. Vi lyttes ved.